Okay, okay. Sorry. I skulle gå til det, de der gamle. Ja, jeg tror, de har prøvet. Ja, men vi er så i tempel. Fedt. Også for. Jo, det er pisse fedt. Skide flot. Jeg er træt. Skulle du så høre på alle hendes problemer? Hårdt. Må du være en good guy, ikke? Du prøver at være good guy. Ja. Man må bare offre sig nogle gange, altså. Tag en på holdet. Fra sneakersten. Ja. Dejligt. 2 glade mænd. Hey! Hey, Christoffer, du sutter. Den går ondt i armeren. Hallo? Dankjewel. Før jeg sagde om, så bliver det 100 yuan. Nej, men det smadrer mig. Hvis jeg er lige så god til det her, som scorer damer, så er han på vej til Wimbledon. Spiller bare videre, den ramme over, skidt om det. Ja, dankjewel. Nå, tak for det. Hej, er det det, du skal betale for? Nej. Der er lidt til en kinesisk mur, der er der rigtig mange trapper. Det er bare en stor trappe. Jeg tager ikke mere vand. Jeg er helt tom. Jeg kommer ikke mere ud af den. Hvor skal vi tage fra? Beijing Capital International Airport. Jeg tænkte, skal vi... Trappen til højre. Vi er i det mest flotte sted. Og hvad laver vores klasse? De står ved en fucking souvenirbutik. Altså for helvede. Jamen det er så dansk, ikke? Det er så dansk. Har du fået shoppet? Ja, der købte en medicinhjælp her og Jamen der er vi i supermarkedet. Jeg har simpelthen købt en ægte Ralf. En ægte Ralf-trøje? Ægte Ralf-trøje. 20. Ej, du har talt hvad? 190? Nej, 190. Det er også lige i overkanten. Det er i overkanten. Men jeg tænkte, så får han råd til et par briller, så han bedre kan se. Bags wallet. You need the wallets. No, thank you. No, thank you. I made up. Hi, you want a bags wallet? Just take a look. No, thank you. Okay. Hvad sker der? Fang. Jeg har lige forhandlet med det kinesiske røvhul. Jeg har lige købt stort der. Okay. Thank you. Okay, det er det rigtigt, jeg kan tilbage. Jeg snyder ikke med penge. Nej, det gør de ikke. Hvad siger vi, boys? Det er det fedt køb. Vi har købt for 400 kroner kinesisk landsholdstrøjer, så semifinalen. Vi har købt med et røvhul, altså. Here we go. Det bliver fedt det her. Og med shorts. Det vil jeg sgu. Og jeg hældte cola ud over hans ting. Hvad siger du? Så jeg synes, at vi skal op og have mad. Og jeg lever efter den måde, at man må kæmpe for føden. Fordi så kan jeg bare lige lagt rigtig mange trapper. Så tror man lige, man er færdig. Men nej. Nej. Så er flere. Så der bliver kæmpet for føden. Det er i varen. Og så efter det, så... Det tror jeg, jeg gør. Hvad sker der nu, min? Så skal det, vi tager til Brøndby Stadion. Er det Derby? Det er Derby. Vi har Derby-trøjerne på. Christian har Derby-trøje på. Han holder med det ene hold, jeg holder med det andet hold. Jeg er udebane-fan, så jeg må ikke reklamere. Men jeg er klar. Jeg skal til topkamp, ikke? Ja. Det er Shanghai mod Beijing. Ja. Det er ikke større. Ikke Kina. Filmer den nu? Det er den røde knap. Jeg tror, den filmer. Filmer vi? Ja, det gør den. Nej. Vi rapporterer live for det olympiske stadion i Beijing, hvor kampen mellem Shanghai og Beijing skal til at gå i gang. Jeg har valgt simpelthen at tage et kinesisk trøje på, et fodboldtrøje, fordi jeg vælger at være neutral i kampen, ligesom holde med begge hold, da jeg er bange for at blive slået ned. Simpelthen. Det er værre en derby, det her. Det er værre en derby, simpelthen. Så nu vil vi bevæge os lidt deroppe af. Ja, og jeg tænker, at jeg kommer gratis ind, fordi jeg har kinesisk trøje på. Ja.
Vi skal simpelthen derover. Okay, vi skal ikke lige ind med det samme. Vi rykker. Der sker noget. Der er slåskamp. Hvad er det, der sker her, Christian? Det der sker, det er, at jeg har set nogle Shanghai-fans, og nu er vi jo i Beijing, og så må vi jo holde med hjemmeholdet. Ja, det er helt vildt, det der sker herovre. Der er simpelthen slåskamp. Vi stiller lige videre. Hvad er det, der sker her? Hvad er det simpelthen, der sker herovre? Vi skal tisse. Der er simpelthen folk, der skal tisse, men herovre, der er sådan nogen, der har set en slåskamp. Jeg har set en slåskamp længere nede. Der er nogle... Der er slåskamp. Vi er simpelthen på vej over for at se, hvad det er, der sker her. Der, Malmborg får simpelthen en brosten i baghovedet. Det var tæt på. Hun blev ikke ramt ordentligt. Og det skal vi da ikke snydes for. Og så løb de. De løb simpelthen deres vej. De løb. Så må man jo... Get in for free now. To Derby. Nej, du skal ikke svømme op i Hito. Nej, hold op. Nej, pimp. Stop. Ikke på mig. Hvad laver vi, boys? Hvad laver vi? Det er simpelthen her, det er simpelthen her foran den kinesiske olympiske stadion, at vi vælger at sende en pige. Kinesiske olympiske. Ja, for nu kæft. Det lød bare fedt. Kolumbiske Smager det godt? Satan. Ja, det er dejligt. Det er dejligt. Man brænder så meget. Der kan ikke finde brostenene. Jeg kan simpelthen ikke finde de andre, og jeg kan ikke finde de brosten, jeg har kastet. Jeg har taget med herind. Vi skulle have kastet dem over hegnet herovre. Hegneren kan du se derovre. Og så skulle vi have samlet dem op, og så skulle vi have taget dem med ind på stadion. Det er simpelthen ikke blevet til noget. Det er jo dårligt planlagt, Det er utroligt, for kineser kan jo ikke se så langt, som utroligt. China is very, very beautiful. Very beautiful.